Asiat, Grønland, en lille halvø, Tividok. Stedet, der lugter, betyder det. Af denne rutsjebane glider menneskets efterladenskaber. Grønlænderne spiser, fordøjer maden, og restprodukterne ender her nede af rutsjebanen ude i havet. Hvad spiser grønlænderne? Er det stadig sælpølser, der kommer ud her? Er det val? Eller hvad er det? Kommer man forbi en klar dag, kan man se en pølse flyde gennem vandet. Hvad er der i pølsen? Er der rester? Er den helt og fast? Eller er den flydende? Når man kigger nu, ser slisken ren og ubrugt. Det er ikke længe siden, at man kunne se efterladenskaberne glide nedad her. Kigger man på slisken, ser man ingen spor efter nogen. Den ser ren ud, men i luften hænger den ramme lugt af menneskets efterladenskab. Kigger man så omkring, kan man se, at der ligger rester af WC-papir og pølser, som er blevet skyllet op på kysten igen. I lageret af brugte poser kan man stadig se rester af papir og pølser. Fabrikken for enden af Tividok. Herfra kører bilerne ud og tømmer poserne fra byens posetoiletter. Her samles bilerne igen for at samle resterne af liv, for at samle tegnet på mennesker og sende det ud i det store hav. Her starter og ender civilisationen i Grønland. Det der er lugten af Grønland.